Jamen, hej, velkommen. Vi har den seneste tid samlet om viden omkring jeres virksomhed. Og for at løse nogle problemstillinger, som I har haft, også kaldt KSF'er. Til at starte med, så vil vi give et overblik her omkring, hvilke punkter vi vil komme ind på. Og vi har udvalgt de punkter, som vi synes er vigtigst i forhold til jeres KSF'er. Vi vil komme ind på noget omkring virksomhedsprofil og livscyklus og de forskellige ting. Noget brancheanalyse, lidt parametermix og så noget omkring årsrapporten. Og til sidst vil vi så komme ind med en konklusion omkring KSF'erne. Jamen, vi har prøvet at fastlægge, hvilken livscyklusfase Sølo og Golfklub I ligger i. Vi har sagt, at I Sølund Golfklub har brug for noget reetablering, da det ellers kan få, det kan få lidt tilbagegang. For at få gang i virksomheden igen, så har I jo fået en ny forpagter i restauranten, men I har også investeret i nogle nye faciliteter på banerne. Og I prøver ud over det også at komme ind på nogle nye målgrupper, især unge, da I næsten kun har ældre medlemmer i klubben. Så ja, vi er kommet frem til, at I har brug for at reetablere jer. Så har vi også skulle fastlægge Sølund og Golfklubs konkurrencestrategi. Og der har I en snæver målgruppe, da det ofte er det færreste, der kan betale 8.800 kroner om året. Så der er så meget familiepræget branche. Det ofte ligger lidt til familien, når man spiller golf eller ikke gør. Ofte så er det far og søn, der tager ud og spiller lidt golf. Eller også har man spillet som helt lille. Man hører ikke så tit om en dreng på 15 år, der bare sådan pludselig starter til golf. Og så da I ikke har lave omkostninger, så har I et unikt produkt. Det vil sige, at I ligger i differentieringsfokus. Selvom produktet, jeres produkt ikke er unikt i forhold til andre golfklubber. I differentieringsfokus prøver man at dække behovet hos en afgrænset del af markedet, og det gør I ved for eksempel at lave klubber i klubben, hvor det ofte mest er til de lidt ældre. For eksempel er der morgenfruerne. Her spilles der hver onsdag morgen, og her er det jo nok de lidt ældre, der har tid til det, da det jo er morgenen, og de lidt yngre, de går på arbejde og sådan ting. Når man kigger på golfbranchen generelt, er medlemstallet steget markant siden 1978, hvor golfbranchen havde 16.694 medlemmer, og i dag har 151.139. Det betyder, at det er steget med 805% på bare 39 år. Og der er gået, det er gået fra 44 klubber til 190 klubber, hvor 62 af dem er på Sjælland. Igennem de sidste år har der været lidt svingende med medlemmer, men forholdsvis stabil. Fra 1979 til 2010 har der været en konstant stigende, men efter 2010 har der været lidt faldende med ca. 100. Fremover hvor, tror vi, at medlemstallene kommer til at falde lidt smule hvert år, især hvis de kommer til at markedsføre sig selv lidt mere, især i Sølund Golfklub. I de sidste par år er der rigtig mange investorer, der har smidt penge i at etablere nye golfbaner. Og blandt andet i 2006 var der ifølge Berlingske 8 forskellige golfklubber under etablering på Sjælland. Lederborg Palles Golf er en af dem, eller en af de 8 klubber, der blev etableret. Og Peter Schmeichel, som er en tidligere fodboldspiller, han var med til at investere i klubben. Golfbanen den blev derudover også designet af Nick Faldo. Og man kan sige, at de her to store personligheder, de kan have indflydelse på, at det kan være attraktivt for kunderne at spille i golfklubben, fordi de har været med til at starte og bruge banen. Kunderne de har en ret lav forhandlingsstyrke i forhold til brug af golfbanen, da de ikke selv kan bestemme, hvornår de kan komme, fordi der ikke er, der er begrænset plads på golfbanen. Men de har også en høj forhandlingsstyrke, hvis de gerne vil skifte til en anden golfklub, som måske har bedre bane eller priser, eller måske nogle bedre arrangementer. Det vil sige, at det er noget, som kan påvirke golfklubben, ved, altså, ved, at de kan videreudvikle.
Så derfor har de, man kan godt lide sige, de har sådan lidt en mellemforhandlingsstyrke, men har en høj og en lav, men det kommer lidt an på hvilke punkter. Sammenlignet med en tæt konkurrent med Sølødder Golfklub, er Furesø Golfklubs priser nogenlunde ens. Der er nogle små forskelle mellem seniormedlemskabet og juniormedlemskabet. Juniormedlemskabet er billigere hos Furesø Golfklub, men seniormedlemskabet er billigere hos Furesø. Vi synes, det er en fordel, at Sølødder Golfklubs juniormedlemskab er billigere end Furesø Golfklub, da det tiltrækker flere unge, som kan holdes længere end seniorerne kan, da de måske endda bliver for gamle til at spille golf en dag, så kan juniorerne spille, altså indtil de bliver gamle. Lidt om place. Sølødder Golfklub ligger nord for København. Det er blandt de smukkeste i Danmark. Og banerne, de er meget kuperede og stor variation og så en god længde. Det gør, at banen både er til de øde, men også lidt mindre øde, og giver lidt udfordringer til alle. Beliggenheden for en golfklub er især vigtig. Ofte så vælger en virksomhed at placere sig, så det er nemt at komme dertil. Det må man sige, at Sølødder Golfklub er. Det ligger 800 meter fra Helsingør Motorvejen, og det gør det derfor nemt at komme dertil. Og så har de også altså en stor fordel med det, kan man sige, da der er mange, der ligger længere ude på landet. Men det er ikke kun vigtigt, at man kan komme nemt dertil. Det er også vigtigt at med masser af plads. Og igen, så skal banerne gerne være kuperede, og der skal gerne være en stor variation. Og fordi så gør det bare lidt federe at spille på en golfbane, også hvis naturomgivelserne er flotte. Og det er noget af det, Sølødder Golfklub især er kendt for. I Sølødder Golfklub, der gør de brug af blandt andet direct marketing, og det gør de gennem mail og Facebook til ligesom de navngivede personer. Og her informerer de deres egne kunder om turneringer og de forskellige klubmøder, som bliver afholdt rundt omkring i klubben. De promoverer dog ikke sig selv så meget, som de kunne ud til de potentielle kunder, og det kan ligesom medfølge, at de muligvis ikke bliver opdaget af dem, som er interesseret i sporten. En gang imellem så gør de så brug af public relations, fordi de så lader golfklub tilføje en annonce i avisen. Det kan være, hvis de har haft succes til en turnering, eller de vil reklamere for golfens dag. Og det er en dag, der bliver afholdt en gang om året, hvor man kan komme og prøve sporten. De bliver sponsoreret af 22 firmaer, som blandt andet Nykredit, Boots, Carlsberg og EDC, og de står for præmier til turneringer og har private aftaler med de enkelte spillere i klubben. Sølødder Golfklub prøver at spare medlemmerne for en masse tid, og det gør det blandt andet ved at gøre det nemt at bestille tid på banerne og finde frem til tiderne, hvilke der er booket og hvilke der ikke er. Det kan man gøre fra touchpads i klubben, eller man kan gøre det på nettet. Det finder man nemt frem til via forsiden, hvor man bare logger ind på Golfbox. Det er en rigtig god måde at holde fast i medlemmerne på, fordi det er simpelt, det er nemt, enhver kan finde ud af det. Det er der nogle golfklubber, der har det sværere ved, blandt andet Furesø Golfklub, hvor det kan være rigtig svært at finde frem til. Medlemskabet, det er også rigtig nemt at oprette. Processen er besværlig. Det kan godt gøre, at folk falder fra, fordi de synes, det er for uoverskueligt, hvilket det tværtimod er hos Sølødder Golfklub. Vi har analyseret og beregnet indekstal for 5 poster i Sølødder Golfklub. Det var henholdsvis omsætningen, årets resultat, aktiver, egenkapitalen og antal ansatte. I den her speak har vi så valgt at tage udgangspunkt i sammenhængen mellem omsætningen og årets resultat. Og generelt set så har omsætningen, årets resultat og omkostninger stor indflydelse på hinanden, da man beregner årets resultat ud fra omsætningen minus årets omkostninger. Og man kan se ud fra grafen, at omsætningen ikke er steget vildt meget, men at årets resultat er steget markant i forhold til
til omsætningen. Vi må derfor kunne konkludere, at omkostningerne i Sølodet Golfklub har været meget faldende. De er faldet med 236.511 kroner. Og hvis Sølodet Golfklub fortsætter sådan her, jamen så vil de få råd til at få og lagt pengene til side selvfølgelig, så vil de få råd til at udbygge banen, som jeg redegjorde for tidligere, at vi også tror, at de har kapacitet til. Ledelsen mener, at overskud vil have et fald på 197.000, fordi Greenfield-indtægterne vil falde som resultat af et kommende baneprojekt. Kontingentindtægterne vil stige, men resten af indtægterne vil sandsynligvis falde. Udgifterne vil også falde ifølge budgettet. Det er posterne personaleudgifter og afskrivninger, der spås til at falde, og dermed resulterer i lavere udgifter, hvilket nok vil give et større overskud de næste par år. Som konklusion på den første af de tre KFS'er, eller såkaldte problemstillinger, der handler om marketing, synes vi, at Sølodet Golfklub først og fremmest skal være mere aktiv på de sociale medier. Grunden til, at vi mener, at de sociale medier er det første, som Sølodet Golfklub skal fokusere på, er fordi, at det når ud til de unge, som generelt er en af de vigtigste målgrupper for alle sports- og idrætsklubber. De sociale medier er en del af alle unges hverdag, og det er derfor den nemmeste måde, klubben kan komme ud til de unge og fange dem. En anden mulighed for klubben kunne være at dele flyers ud i området nær golfklubben. Nu tager vi udgangspunkt i den anden KSF'er, som er tilgang af medlemmer, hvilket hænger meget sammen med marketing, så hjælper meget på at få nye medlemmer i klubben. Men ved at forbedre banerne, klubhuset og generelt gøre stedet lidt mere tiltrækkende, udsigtsmæssigt, som f.eks. med lysfarver i indgangen, så det bliver lidt mere indbydende end det er i forvejen. Det giver et godt førstårsindtryk for kunden. Det sidste punkt på Sølodet Golfklub problemstilling er økonomi, og økonomien har egentlig set ganske pæn ud for Sølodet Golfklub i 2016. Vi tror, at en renovation af banen vil skabe større overskud på årets resultat i det lange løb. Hvis man kigger på det nuværende og det kommende år 2018, vil årets resultat falde, og måske endda løbe i minus, fordi klubben er under renovation. Men som sagt er vi sikre på, at det vil gavne klubben på det lange løb, og måske endda skabe et større overskud end nogensinde.